Okay, vi er tilbage med Stonescape, episode 7 må det være. Og ja, det bliver kun en enkelt episode denne gang, fordi at jeg har lidt travlt, og jeg var bare, havde bare lige mig i humør, hedder det, til at optage en video. Så til det checkpoint 8, så vidt jeg husker, så er der faktisk kun ét checkpoint mere, så jeg ved ikke, om vi klarer det hele nu her. Må guderne vide. I am the doctor. How did you escape? Please come back to your cell. I have to conduct an experiment on you. Do it for the science. What? No. Well, you are a stubborn subject. I separated you from the other prisoners for this. I put you in a safer cell, but it was useless. You will never escape from me. Ah, nej, doktor. Det er vi to om at bestemme. Jamen jeg ved faktisk ikke, hvis det er så hurtigt, man går hen og vender, hvad fuck. Ah, der er en kiste. Diamant, hops. Og der er også her nu. Diamant. Hvis det er så hurtigt, man går hen og vender, så ved jeg ikke, om jeg lige burde optage hele lortet. Bare sådan ud i et. Det må vi se. Nå, okay. Hvad så? Bare standard diamant, så eller hvad? Ej, XP. Tak. Jeg var sådan lidt, på et tidspunkt, så skyder der et eller andet ikke så venligt ud. Ja, det var det, jeg tænkte. Kom her. Kom her, lille Blaze, mand. Kom. Kom her. Tak for det. Til en skid. Men jeg tager det der alligevel. Ah, emerald, tak. Mange tak. Hvad ellers? Og småkage. Det var jeg bare så betænksom. Og hvad mere? Harming. Og en lever. Fedt. Super. Hold kæft, hvor er jeg god, mand. Kage. Dejlig kage. Nam, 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 nam. Og så lige den sidste bid, kan vi så ikke tage. Så der er lidt kage til alle de andre monstre. Ups. Whoopsie. Ups. Okay, sprint jump. Oh my god, failure. Ups. Så kan vi. Ups. Ups. Nå, ikke lag. You will never escape from me. Noget siger mig, at jeg ikke burde stå på det her. Nå, lad os se. Jeg ved, hvad det er gået på. Det var måske ikke så smart, det der. Jo, det var det. Det er faktisk ret nice, det her. Hvad så? Lad os lige tænke. Så hvis vi skal have... Ej, nu. Jeg har ikke trapped. Hvor det har jeg? Okay, så hvis vi tager den vej. Og så gør jeg sådan her. Så går den vej. Så overtager den her. Sådan her. Og hvad så? Sådan her. Og så. Sådan der.
Og sådan der. Sådan der. Og sådan der. Super. Det var det nemt nok. Jeg har prøvet noget lignende i et spil der du kalder. Oh my god, hvad er nu det her? Hvis det her det skal være en combination lock, bliver jeg sur. Seriøst. Eller skal jeg bare flippe dem alle sammen? Lad os se. My god. Wow. Okay. Fik faktisk lidt chok der. Åh, vi har ikke nogen bue. Fuck man. Dø. Nej, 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 nej. Shazam. Dø, tak. Åh, tak. Åh. Hvad er nu det her for noget? Jeg kan godt lide de der cirkler, han har lavet. De er meget nice. Oh fuck. Er det en hvid edderkop der? Nej. Jo. Dernede. Eller hvad? Ej, det var lyset der fik det. Jeg troede seriøst lidt kort øjeblik, det der var en albino edderkop eller et eller andet. Jeg var sådan lidt, ja. Okay. Det her det er jo crazy. Hvis jeg overlever det der, ikke også? Jamen, det gør jeg sgu da ikke. Oh. Det er det. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal ind henne. Jeg skal nok ind der ved glowstone. Jeg skal trykke på en knap. Oh my god. Godt, jeg har det her svært. Det er da til lidt hjælp. Ej, eller hvad? Au, for helvede. Fucking skelet! Dø, din fede ko. Nej, ikke springe. Au, dø så. Sag dø. Sag dø. Okay. Hvad så? Hvad så? Okay. Oh my god. Hej så. Nej, der er en kiste. Hvad dejligt. Okay, hvad så? Flere kister. Wow, fuck. Jeg fik et chok der. Jeg har spillet for mange gyserspil. Lad være. Var det, tabte den ikke lige en bue, eller var det bare mig? Nej, gør den ikke. Gør den ikke. Det ser bare ud som om, i min verden tabte den en bue, for det er det, jeg gerne vil have. Nej. Der er for mange monster til op. Just fucking know it. Nej, lad være. Det er jo ikke fair. Nej, ikke skyde. Nej, fuck dig. Fuck dig, man. Du skal fandme ikke tro, du... Nej. Og hvem tror du lige, du er? Nej, ikke skyde, nej. Godt så. Nej. Det er jo ikke sjovt, for helvede, man. Ej. Okay, vi går bare direkte op. Kan man ikke bare det?
Ikke skyde. Au, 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 ikke skyde. Ikke skyde. Åh, der er også bare 1000 monster her, var der ikke? Okay, hvad var meningen så med det her? En lever til vademund. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi vi skal den. Er der ikke noget vand eller noget? Kan man ikke? Jeg tror faktisk godt, man kan komme ned sådan her. Okay, ved du hvad, jeg har faktisk ikke ret meget liv. Faktisk lidt halvvigtigt, jeg lige får tænkt mig om. Jeg gider altså ikke, jeg havde regn. Regn, regn, gå din vej, vi kan ikke bruge dig. Okay, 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 hvordan gør vi det her? Jeg skal lige have fuldt liv. Jeg har sådan noget fint at gøre mig også. Okay, et skelet og en zombie, det er ikke de værste. En creeper derovre. Så laver vi sådan en ninja jump. Der er sådan tre enemies, to enemies måske, vi kunne engage. Hvor langt er der ned cirka? Der er 1, 2, hvad? Sådan 10 blokke ned eller sådan noget. Ej, måske lidt mere. Okay, er vi klar? Okay, I kommer bare, kom. What the fuck? Væk. Tak. I spread some hallucinogen gas in this room. You will see a lot of bad things, really bad things. Der har jeg ikke lyst til at falde ned. Jeg har store forventninger. Jeg kan ikke høre nogen monster dog. Åh, checkpoint 9. Åh, nej, det lyder ikke godt. Nå, det er så som om det sidste checkpoint. Det bliver næste gang. Jeg skal lige sove. Og så tror jeg bare, at jeg siger tak for i dag. Og det ville være fedt, hvis du lige gad at like videoen, hvis du nød den. Og subscribe, hvis det her det er ikke den første video, du kan lide, og du gerne vil se mere. Så vil jeg anbefale dig at gøre det. Og ellers så ses vi bare.